Optager den. Ja. Så kommer Niels forrest. Kommer han bøllerne? Ja. Jo. Det er nok jo. Hvad fanden er det? Åh. Jeg har det på video. Nej, skal ikke sende det til. Det var Daniels bil, skulle med alligevel. Og en spand. Nu kommer vi til at stå og... Ikke så mange, der kommer. Fanden bliver det? Der kommer en Corvette. Ah, det er en Trans Am og Corvette, ja. Så var det det. Ja, kommer de forbi en gang til? Nej. Jeg ringer lige til Niels. Jeg kan ikke komme tilbage og glemme at tænde kameraet.